det har været sådan en op- og ned uge, og det har fået flere folk til at spørge mig om det der med, jamen altså, hvad er det egentlig, der gør noget af gode dage, eller noget af dårlige dage? Og det vil jeg prøve på i dagens videohilsen, hvad skal man sige, og elaborere og reflektere lidt over. Det er meget sjældent, at det er sådan nogle helt ekstraordinære ting, der gør, at det er gode dage. Det er klart, bliver det pludselig snevejr, så bliver det en god dag, hvis ikke det sneer for meget, for så bliver det en dårlig dag, så kan man ikke køre hurtigt nok osv. Men det er et meget godt eksempel i den her uge med den bro, der styrtede sammen ude på motorvejen her i nord for København. Der kom nogen til at sige, at det må give en masse arbejde, og nej, det gør det jo ikke, fordi folk vil jo netop ikke køre i bilen, og vejen er ødelagt, og vi kan ikke køre der og sådan noget. Men fordi det blev informeret ud ret tidligt i det her tilfælde af Trafikradio, og fik en dækning i medierne, som om det nærmest var en krig i Mellemøsten, så gjorde det, at folk var rigtig forberedte og tog afsted tidligere og sådan noget. Og det blev sådan et par gode dage, fordi det, der så sker, det er, så er der ikke så meget kø på vejene, så når vi hurtigere frem til tiden, og så kan det godt være, at vi ikke får de længste ture, for nu kan vi jo ikke køre på motorvejen, men vi får turene oftere, og der er ikke så mange forstyrrelser. Og en anden vinkel på det med broen, der styrtede sammen, hvor det lige pludselig var en større gene, ja, det var jo den der med, at regnvejr, og nu kom man i gang i køre igen i onsdags, kombineret med, at alle folk søgte ned til den gamle strandvej, fordi de frygtede at køre ude på motorvejen, for det var nok ikke helt i orden endnu. Jamen, det gav man nok den hidtil længste tur fra Klampenborgen, 12 km nord for København og ind til byen. Jeg tror, den tog 1 time og et kvarter, og nogle stakkels mennesker, der bare skulle derind, men det tog den tid, det gjorde, og der var ikke andre smutveje, for vi skulle hente nogen på strandvejen undervejs. Så bliver det jo i princippet meget godt for taxamanden, fordi han tjener måske et par 100 kroner ekstra på turen, eller 150 kroner ekstra. Til gengæld er det jo sådan, at vi tjener jo mest på kilometerne, så ventetiden er okay, men uheldig på det tidspunkt om morgenen, hvor der i princippet er noget at lave hele tiden. Der vil vi helst ud på vejene og kunne køre. Så det gav nogle penge, men slet ikke det, som en lang tur ville have givet i det samme tidsrum. Så vil jeg også opleve, at der er nogle gange, hvor taxamænd brokker sig over at skulle køre med de mennesker, der bare skal ganske kort ture. Ofte ældre mennesker, der skal til speciallæge eller lige besøge nogle venner, rollatoren med osv. Og det giver jo ikke så lange ture, og drikkepengene er jo heller ikke så løse hos mennesker, der ikke har så mange af dem, eller har været opdraget i et helt liv til at passe på den. Men omvendt, som i går, fik jeg et godt udbytte at have rigtig mange af de der ture, for så er det jo starttakst hver gang. Så heller ikke der kan man sige, at det entydigt er godt eller dårligt at køre korte ture med mange. Sådan er det altså, det går op og det går ned. Nogle gange kan korte ture betyde mange penge, nogle gange kan det betyde for få penge. Sandheden er, at vi taxafolk i virkeligheden spinder lige så godt, som spindoktorerne gør det inde på Christiansborg og andre steder. Ja, så er det lige tid til at støvsuge bilen. Jeg har jo lidt ry for at være et rodehoved. Nu må jeg altså lige give den en gang støvsugning, ellers så bliver Morten ikke rigtig glad for det. Det var så den her uge, hvor det gik op og ned på de samme ture. Nogle gange gode penge, og andre gange mindre gode penge. Sådan er det. Gyngerne og karusellerne, også i taxabranchen. Nu vil jeg køre hjem og holde weekend.
det vil sige, det bliver morgen, og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Men der er jo altså nogle af jer, der forhåbentlig skal ud og lave nogle gode penge her, hvor det er den første, og folk skal på værtshus og hygge sig, og det giver jo noget afkast i den her branche. Til alle jer igennem hele landet vil jeg bare sige én ting. Kan I nu have en rigtig god jagt.